Jens, hvor får du din inspiration fra til dine billeder? Ja, den kommer fra naturen som sådan, men er jo, som man kan se på billederne, en noget bearbejdet natur. Jeg har jo ikke lyst til at gå herre i beden og lave præcis, som han har tænkt sig det. Men det skal være, som jeg har tænkt mig det. Og derfor bruger jeg naturen som udgangspunkt og laver sådan nogle billeder. Så kan man dermed kalde det en slags abstraktioner. Det er inspireret fra naturen vidt forskellige steder i verden. Jeg har i mange år haft forbindelse med Grønland, og jeg maler de fleste af mine billeder i Spanien. Og udstillingen hedder også kontraster. Og det er hvad hentyder det til? Ja, det hentyder til, at det ikke bare er billernes størrelse og sådan noget, men det er selvfølgelig også det, at på den ene side, at billederne er skabt eller stammer fra inspiration fra så kontrastrige muligheder som netop det arktiske, repræsenteret ved Grønland, og det meget solrige, varme Spanien. Og så Danmark, de bøgelyse øer. Så det er virkelig kontrast at sætte om. Så jeg synes, at udstillingens titel skal være kontraster. Mange af dine billeder har en blå tone. Er det havet eller himlen, eller hvad er det? Ja, nu, når man ser på billederne, så ser man så sandelig også kontraster i det. Altså for eksempel nogle billeder, som er nærmest strålende solskin, og andre er blåt. Og nu for eksempel går man i Grønland, så vil man hurtigt opdage, at skyggerne er blå. Og det er fordi himlen er så nær. Altså på den måde, at der er ingen kim i luften, ingen fugt i luften, og så tæller det alt sammen med i billederne, eller inspirationen til billederne. Men jeg vil nok lige sige, at også med hensyn til billederne, det er, at kontrasten er jo også i det, at hvert enkelt billede er et unikum. Således forstået, at jeg opfatter det som en forpligtelse for mig at male billeder, som er forskellige hver gang. Et nyt eventyr hver gang. Man kan jo ikke forestille sig en digter lave det samme digt 3 dage i træk. Det er nye billeder hele tiden. Og derfor er det en voldsomt stor udfordring, naturligvis. Det er jo klart, men til gengæld er lejen meget fin. Er der nogle bestemte emner eller noget, du tænker på, når du maler? Ja, det er der jo altså. Hele det enormt lange liv som maler over 50 år har gjort, at jeg har jo oplevet så mange ting, som selvfølgelig tæller med i billederne. Men det er jo op til beskuerne at finde det, hvis det er det, de vil. Du vil ikke nævne en af dine? Jamen, jeg giver ikke så gerne mine billeder titler, fordi jeg gør det der indimellem også. Og jeg har da også en slags arbejdstitler til dem indimellem. Men det er, jeg vil gerne have, at folk selv finder frem til, hvad de vil kalde dem, og hvad de falder for i billedet. I det øjeblik, man giver billederne en lang litterær titel, så kigger folk efter det i billederne, i stedet for at kigge ind i sig selv og se, hvad gør det med mig. Dine billeder er jo ikke figurative som sådan, de er abstrakte, og hvad kan du sige om det? Ja, altså, hvad jeg skal sige om det, ved jeg slet ikke, når du stiller sig spørgsmål på den måde, men altså, i virkeligheden så kan man jo se ting i dem, som er figurative på den måde, at man kan se, man kan samtidig se noget, der er solbeskinnet, nogle højder, nogle bjerge, himmel og hav, og alle disse store vidder, som man kommer ud for. Men spændingen mellem det spanske, det grønlandske og det danske, det er jo sådan set der, det ligger. Dit farvevalg, hvad er det for nogle farver, du bruger? Nogle alle farver. Altså hele spektrum i virkeligheden. Alt sammen bearbejdet farver, som bliver blandet til det, jeg ønsker mig. Men jeg ser mange blå farver, orange farver. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener sådan. Det er meget. Du ser, hvis du tager et hurtigt overblik, så ser du meget blå farver og mange gule nuancer, ikke? Og det er jo ligesom netop havet og isen på den ene side, og solen og det tørre landskab på den anden side. Så det kommer alt sammen af det der. Men
Hver især med en ret stor detaljerigdom, vil jeg sige. Hvad er det for nogle detaljer? Jamen altså, detaljerne kan komme ud af, at altså, der er jo ikke nogen, der siger, at inspiration kan komme fra Himalaya-kæden, vel? Den kan jo lige så godt komme fra en håndfuld sand, eller hvis du stikker hovedet ned i en bæk, og ligger på kanten af en bæk og kigger ned, hvor vandet klukker afsted over stenene, så kan det være lige så inspirerende. Så det kan være små som store ting, der inspirerer. Jeg husker en gang, at en af mine lærere, en gang han sagde, nu skal vi lige se lidt på nogle farver, sagde han så. Og så gik vi en tur i skoven. Nå, skal vi det? Og så gik han, så tog han hånden, tog og samlede løv op og puttede i lommen. Og det løv, det tog han så frem hen på atelieret der. Så sagde han til, hvor kommer den farve fra? Eller hvordan vil du lave den farve? Ja, det er jo noget med den der cadmiumgul, måske med caput mortuum i eller et eller andet. Men nu jeg sagde, og så prøvede det, siger han, så prøvede det. Og det var en hård tur, men man lærer en masse om farver. Så det var jo fornuftigt. Når du maler dine billeder, foregår det så i atelier, eller er det jo ude i landskaberne? Det er altid i atelier. Og så er man meget fri for sin model. Fordi naturen derude, den kan jeg ikke lige hive ind i atelieret. Og hvis jeg står i, for eksempel på nogle store klipper inde ved indlandsisen i Grønland der, så er det svært at trage rundt med et stort maleri. Det er lidt svært.